Hej Marie. Hvad så? Hej Martin. Ved du hvad, jeg kan simpelthen ikke jeg kan simpelthen ikke undervise i dag. Jeg kan simpelthen ikke arbejde, fordi jeg var lige på vej hjem over på skolen af, og så hjem til mig, og så farede jeg simpelthen vild. Så nu ved jeg ved simpelthen ikke, hvor jeg er henne. Nej. Marie, prøv lige. Bagved dig, der er et hus. Jeg synes, det ligner, det er dit hus. Nå, ja, nej. Altså, nej. Nå. Nå ja. Nå, så er jeg nok på vej. Men der er nemlig også noget mere, der er galt meget, sådan det er fordi, at mit det er simpelthen blevet sådan helt. Og så en gang imellem, så kan jeg simpelthen ikke, så går det ligesom om, at det går sådan lidt i stå, og så, men jeg ved ikke, om måske Jeanette skal kigge på det, eller på 10. B. Så det tror jeg, simpelthen ikke, jeg kan undervise i dag. Maria, ligesom Martin. Altså det er jo et stykke papir, du holder op foran, og så siger du, altså, du skal bare arbejde, ikke også? Ja, okay, jamen, så gør jeg det, Martin. Ja. God dag, så. Ja, i lige måde. Ja, hej.